lave en tutorial med nogle tricks og finter. Der er easy, medium og hard, og vi starter med easy. Der er 2 finter på hvert niveau. Easy, den første finte hedder 2 mod 2, og det er nemt, hvis du skal sætte 2 af dine modspillere. Det ser sådan ud. Okay, det du gør, det er, at du starter med din krop ud i høj fart med din yderside sådan her. Så starter du alt din krop herhen til højre, og så til venstre, og så når du lige at gøre sådan der. Så snyder du begge dine modspillere. Hvis der står i der, så er du her. Så trækker den sådan her, og her, så snyder du begge dine modspillere. Sådan her i fart. Det var det. Nu er det så min tur, og jeg skal lave Ronaldo chop, og den er på easy. Det du gør, det er, at du løber med ydersiden, og så når du kommer til sådan en halv meter fra din modstander, så dit højre fod, den hopper du så med, imens du sparker til bolden. Og det ser så sådan her ud. Vi er nået til medium, og jeg skal vise fake rebounder plus passing. Plus passing betyder, at man spiller den også. Den ser sådan ud. Okay, du starter med. Det er på en måde en stopfinte. Når du kommer sådan i rimelig høj fart, din modspiller er lige her ved siden af dig. Så når du lader rebounder, stopper du den i stedet sådan her. Trækker det herover, og så er din modspiller falder af, og så gør du sådan her med sålen, og så bliver du normalt ind i siden. Altså, bum, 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 spiller du. Det var det for medium. Nu er vi så nået til medium, og jeg skal lave udspillerne. Du løber med ydersiden sådan her, så lader du om, at du tager din venstre fod frem, og din højre fod med bolden sådan der. Så lader du som om, du går til venstre, og så ligesom Rabona, så trækker du til højre. Og det ser sådan her ud. Det ser sådan her ud. Jeg er nået til hard, og jeg skal vise elastico, også kendt som elastikken på dansk. Så sådan noget. Okay, det du gør, du kommer løbende igen med ydersiden, og det er svært at gøre det i farten, men det er også tit sådan her, man gør det. Så trækker du den ud med ydersiden, og du følger bolden hele tiden. Din krop går også derud, og så laver du accelerationsskift. Dit accelerationsskift skal være meget hurtigt, så du gør sådan her. Altså sådan her, i slow motion. Så det ser sådan her ud igen. Og du snyder rigtig meget din modspiller. Han tror, at du vil gå herud. Og så laver du hurtigt accelerationsskift, og så går du den anden vej. Nu er jeg nået til hard, og jeg vil så vise rainbow flip. Det du gør, det er, at du løber sådan her med ydersiden, og så tager du, hvis du så har højre ben, så tager du dit venstre ben, og dit højre ben, det skal være sådan her. Og så dit venstre ben, det skal rulle op med bolden med den højre læg, og skal så sparke med den højre fod. Og det ser sådan her ud. Og det ser sådan her ud. Det var alt for den Sharp Duo tutorial. Jeg håber, I følger med. Giv et like og et følg. Vi ses næste gang.